Åh, det er stærkt. Alle sammen. Velkommen til den video. Vi kører i dag ud og tester lidt fast food. I Randers. Vi starter Sunset og Burger King, de ligger lige ved siden af hinanden. Så tester Nora tester i hvert fald burger på Burger King. Det. Så når vi lander ved McDonald's, så skal vi lige have noget chili med chili dip. Så har vi været i Sunset, og Nora han får en cheeseburger deluxe, og jeg har valgt en crispy chicken, hvor jeg har fået bananas mayo i stedet for. Lad os se, hvad det kan. Bollen er blød. Den er sådan meget... Crunchy. Men det er den også. Den samlede. På McDonald's, jeg tror jeg. Nej, ikke lige så meget. Ja, den er god. Min er god. Lækker crispy chicken. Crispy chicken. Det giver mening, men det er bare sådan, at det er jo smidt i sjov. Det bedste hele det er, at man er sulten. Jeg tror, når vi lander på Carl's Jr. som den sidste, så tror jeg ikke, vi er særlig sulten mere. Så bliver det nuggets nu. Så er der nuggets fra Burger King. Fire til hver. En dip, hvis du vil. Og en ny omgang servietter. Er de gode? Er de varme? Meget varme. Sour cream and onion dip. Lækre bliver det altså ikke. Meget godt. Mm. Det smager. Virkelig en god dip. Så næste stop, det bliver McDonald's. Jeg tænker, at vi starter. Vi kører med fire nuggets hver igen. Jeg er kommet med McFlurry. Is. Det er en varm dag i dag. Jeg er varm. Men jeg tror faktisk, fordi at Burger King har dippen her. Nuggetsen er god. Den er varm. Den er sprød. Og så kan de godt gå hen og vinde. Mm. Virkelig gode. Mm. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan slå McDonald's. Ej, hvad hedder det, McFlurry? Jeg tror ikke, der er nogen, der kan det. Mm, nej. En is er jo en is, ja. Mm. Varm. Mm. Er de varme? Hej med. Ja. Det er jo lige den sidste. Sour cream dip her. Smager meget godt. Nå. Nu er vi altså halvvejs. Vi har kørt en burger hver, vi har kørt fire nuggets hver. Nej, du har taget 5 Ja, men cirka halvdelen. Så nu ser vi hvad. McDonald's nuggets kan. Og Carl's Jr. der skal vi ud og have en burger. Og så laver vi lige en rating til sidst. Mm. Så ses vi lige om lidt. Anden sidste stop, det blev McDonald's. Og der er nuggets igen. Lidt flere servietter, det var meget sparsomt. Og så har vi chili med ild i sovsen. Jeg tænker bare, at jeg døber det på den. Men nu skal vi lige start med at smage en, uden noget på. Den er sådan bedre end fra derfor. Den var mere sprød på Burger King. Det var faktisk... Smagen var også lidt bedre. Jeg havde ønsket, jeg havde en mere nu.
så jeg lige kunne smage den igen, men Burger King, den smagte mere. Men lige om lidt, så kommer McDonald's til at smage mere. Det lover jeg. Ja. Ej, jeg får fingeren. Det er stærkt. Åh, det er stærkt. Modbydeligt, det her. Der blev varmt. Jeg ved ikke, om I kan se det. Der er mere, end hvad det ser ud til. Ja, stærkere, end det ser ud til. Har du problemer, hvad? Vil du have? Vil du smage? Det er stærkere, end der er one chip challenge. Nej, hot chip challenge. Nej. Det smager næsten ikke engang af noget. Den er bare modbydelig stærk. Noah, hvordan er isen? Jeg kunne virkelig godt spise en is nu. Er der noget at drikke? Nå. Du kan bare købe en McFloberfis. Du kan bare købe den ordentlig. Den hele der fra det der stærke. En lille is. Hui! Så er næste stop. Det er sjovt. Men jeg kan ikke have mere i min mave. Og jeg tror, at Noah, han har det på samme måde. Hun brokker sig lidt på vej over til McDonald's, og der er altså kun 2 minutters kørsel. Så, men gør det. Jeg skal nok spise op. Så vi ses lige om lidt. Sidste stop på turen. Carl's Junior. Noah, han måtte trække sig, fordi han skulle hjem på toilet. Så jeg kører... Jeg kører den sidste burger alene. Jeg kan ikke huske, hvad det var for burger, det var eller andet. En double delicious. Nu må vi se, om den er så delicious. I hvert fald smurt ind i ketchup. 2 bøffer. Ketchup. Og så er der pickles, hvis man kan lide det. Og løg, tror jeg. Ikke lige min kop te. Umiddelbart så smager den jo bare en... Der er lidt med ketchup, jeg synes, den er sådan en sød eftersmag. Men i forhold til Sunset, der vinder Sunset hver gang. Men det er heller ikke nogen hemmelighed, at Sunset, de har deres Hereford Bernese, og det er for mig en sikker vinder. Den her, den er faktisk ikke særlig god. Ketchupen, den er dårlig. Så lige for at opsummere. Skal du have din burger, så er det fra Sunset. Skal du have din nuggets, så er det fra Burger King. Der ligger der ikke nogen Burger King, så køber McDonald's. Tak fordi I så med. Vi ses.